Herefter dagens træning har vi fanget vores mest rutinerede mand i truppen, nemlig Mathias Gertsen. Og Mathias, vi talte om det før, med dine ikke så mange år, kan man sige, så er du alligevel grand old man lige i øjeblik, hvor begge er ude. Det, ja, jamen det er, som du selv siger, jeg trækker alderen væsentligt op af dem, vi har, og det er noget, jeg ikke er vant til. De steder, jeg har været, har der nok været en... Jamen, der har jeg jo selv været yngre, men alderen havde også været lidt højere for dem, jeg har spillet med. Men det giver nogle andre opgaver med sådan et hold, der, hvor truppen er noget yngre, end jeg har været vant til. Men det synes jeg faktisk har været rigtig fint. Det er måske også med til at holde mig lidt ung også, og være sammen med en masse unge mennesker hele tiden. Jeg synes faktisk, det er skønt. Super. Jeg tænker, en grim skade, du næsten havde, faktisk hele sidste sæson, hvordan, du har spillet, men det betyder jo ikke, at man måske ikke stadigvæk mærker lidt til det. Hvordan er det nu for dig? Jamen, det er rigtigt, som du siger, ikke, at jeg kom jo ind tilbage efter vinter, men som fodboldspiller, så er der en masse ting. Jeg er ude i en 7-8 måneder eller sådan noget, og kommer tilbage, og får så ondt igen i akillessenerne, og har aldrig helt været inde i et flow. Jeg har jo egentlig mistet et helt år, og det er klart, det tager tid at komme tilbage igen efter sådan en skade der. Og nu begynder det selvfølgelig til, at jeg er ude på den anden side, og kan sige, at jamen, jeg mærker ikke noget til det knæ, og mine akillessener er vi ved at have styr på, hvor både fyseren, men også os trænerne har været gode til at holde snor i det, så jeg ikke er kommet i gang for tidligt, og jeg har fået lavet de ting, som gør, at jeg kan stå her og sige, at nu kan jeg faktisk spille 90 minutter, medmindre jeg løber ind i en krampe ligesom sidst, selvfølgelig. Og hvis vi kigger, vi har været lidt, og det er jo et ungt hold, vi har været lidt op og ned, som du også helt sikkert har sagt, og spillet nogle gode kampe og nogle mindre gode kampe. Nu har vi så en næsten ny modstander for alle, tror jeg, når vi nu møder frem på... på lørdag. Hvad er dit kendskab til dem? Ja, det er meget begrænset. Det er et hold, vi ikke rigtig møder så tit. Jeg har selv spillet mod dem for flere år siden, da jeg spillede i Kjellerup, og det er jo selvfølgelig også i de her divisioner, er det tit nogle hold, der bliver skiftet ud. Vi skal først sætte os ned og blive klogere på dem i morgen, men jeg var selv ude at se med et par forholdet mod Aarhus Fremad for en del runder siden, hvor det er et rigtig stærkt fysisk hold, der spiller på, i hvert fald i den kamp, på meget på omstilling, og er rigtig dygtig. Og vi har også lige set, at de nu her mod Esbjerg, jeg har ikke set kampen, men formår at lave 3 mål mod et rigtig stærkt hold. Og så er det sådan i den her række, at der kan stort set alle hold slå alle. Jeg har selv lidt en idé om, at der er, som det ser ud nu, 4 hold i toppen, der er dygtigere for det meste end flere hold. Men ellers så virker det som, at de resterende 8 må det være, kan slå hinanden lidt på kryds og tværs, alt efter hvem der vil det mest og hvem der er bedst på dagen. Så det er et hold, vi ikke ved så meget om endnu, men vi har selvfølgelig også først video på dem i morgen. Og hvis du tæller ligesom jeg gør, så tæller du også sikkert som en af de 8 hold, der skal slås om de sidste 2 pladser. Og et ungt hold, som vi har, men begynder også at vise nogle ting. Hvad tror du, vores forudsætning er, ved at sæsonen er lang for at hænge på blandt de 6? Vi ligger 5 nu. Ja, men det, vi skal jo give os selv så godt et udgangspunkt som muligt. Det er klart, som du siger, nogle af problematikkerne med en masse unge spillere er de her konjunkturer i vores spil, og vi skal blive stærkere til, at lavpunkterne og de højdepunkter i vores ting i øjeblikket, der ikke er for store udsving imellem dem. Det har også været svært for os i de første kampe, og man har også godt kunne se det på noget af spillet. Men jeg synes, vi kører på, og folk begynder stille og roligt også at lære hinanden bedre at kende. Og vi har snakket rigtig meget om beslutninger, og især på den første tredjedel og den sidste tredjedel af banen, jamen, hvad er det egentlig, vi gør med bolden, og hvad er det egentlig, vi gerne vil med bolden? Det kan være nogle af problemerne med de her unge spillere, men omvendt så vil alle klø på, og alle er klar på at yde en indsats for at vende. Det er ikke det rigtige ord, fordi vi spiller fint, men der er for store udsving ind imellem, og dem skal vi selvfølgelig prøve at se, om vi kan mejsle lidt ud. Men vi kan være enige om, måske nok, at frem hjemme på lørdag på Hancock, det er en kamp, vi skal vinde, hvis vi har drømme om at komme med i top 6. Ja, helt sikkert. Vi går så ind til alle kampe selvfølgelig om
men drømmen om at vinde den, målet om at vinde den, når vi træder ind på banen, og så er der nogle ting i kampen, der kan gøre, at jamen, måske skal vi egentlig stille os tilfreds med et enkelt. Men der er ikke nogen tvivl om, at det er sådan en af de kampe, vi skal kigge på, hvor vi skal have 3 point, og det går vi helt sikkert benhårdt efter. Og så kan det være, at vi må justere det i løbet af kampen. Det må vi jo se. Mathias, tak for det her, og så held og lykke med kampen på lørdag. Tak, i lige måde.